når man er bosat på Færøerne, så er der sådan indlysende grunde til, at lyset måske har en større betydning. Og det er fordi, at vi ligger så langt mod nord, så at i efterårs-vinterperioden, så er her meget mørkt. Og der er steder på Færøerne for eksempel, hvor der overhovedet ikke er noget sollys i flere måneder. Og jeg tror også fordi, at det er et land, der ligger i havet, og det er uden de der kæmpestore byer, hvor der ellers er lys, ligesom Paris. Og derfor så tror jeg, at mørket er meget mere intenst på Færøerne. Jeg er meget optaget af lyset på Færøerne, og det tror jeg næsten, at mange færinger er. Altså man kan virkelig mærke, at nu kommer der dårligt vejr eller et eller andet, ikke? Så kommer der et omskift i vejret, så kan man mærke det på lyset med det samme. Altså inden for billedkunst, så har jeg virkelig mange hatte. Altså jeg er billedkunstlærer, så er jeg kunstsamler, jeg er kritiker, og senere er jeg blevet kurator. Og det vil sige, at nu har jeg kurateret en udstilling til Le Bicolore. Udstillingen i Paris hedder Et solstrejf, og det bygger på et citat fra Thomas Kingo, der lyder som den gyldne sol frembryder. Og det er fordi, det er en udstilling med færøsk maleri, og en udstilling, der handler om lyset. Det er helt almindeligt faktisk, at man samler på kunst på Færøerne. Også sådan folk, der ikke er velhævende og unge mennesker. Jeg købte mit første maleri, mens jeg studerede, og det er der rigtig, rigtig mange, der gør. Der er de fire kunstnere der. Ingvar Reine, Ragnar Kuhnøy, Hansine Iversen og Sergej Heinesen. Dem er jeg så heldig, at jeg har dem her inde hos mig selv. Det er Sergej, der hænger der, og Ranvas hænger her. Og så har jeg en lille bitte tegning af Ingolver, som er der, og ved siden af et stort maleri af Hansine. Hej Jan. Hej Kenneth. Hej. Velkommen. Jo, ja, jeg kom med. Jeg skulle se de billeder af Ranvas. De står jo der, kan jeg se. Jeg har valgt Ragnar Kuhnøy, fordi hun arbejder helt specielt med lys. I stedet for at registrere det lys, der er i naturen, så er det som om, at lyset reflekteres ud i rummet fra hendes billeder. Og det skyldes blandt andet, at hun arbejder med farvepigmentet på en helt speciel måde, hvor vi for eksempel kan se, at det skifter farve, når man bevæger sig foran maleriet. Det er jo interessant det der med, at billedet aldrig er statisk. Ligesom man siger om lyset på Færøerne, altså det skifter hele tiden og påvirker udseendet af alting, af naturen osv. Ragnar har sendt mig fotografier, men det er jo slet ikke det samme, som at se det. Fordi nu kan jeg godt se, at det er jo en form, en slags tvilling. Altså det er et billede, der modsvares af et andet. Og så bliver det der lys, det bliver ikke sådan mono, det bliver sådan stereolys. Og man kan sådan se, at ligesom, altså, farven fra det her smitter over på det her. Det er to selvstændige malerier, men de virkelig taler sammen. Hallo? Hej, Ragnar. Det er Kenna. Hej, Kenna. Hej. Hører du med? Ja, hører du med? Ja, jeg hører pura klart. I spent 10 or 15 years in a very directed way developing a sort of language in painting to give back to this great language of painting. However, for me, it has been very much that the surface has to be very, very thin in order for my gesture not to be traced. It's come from my hand, but it's very mechanized. It's the process that I have developed with how I apply the paint, but also the tools and the chemicals I use to get the mark. So it's very much deliberate that you can't see how it's made.
Altså nu er det jo en udstilling, der handler om lyset. Og jeg synes, at den måde, som vi oplever lys i dine malerier på, det er ligesom om, at dine malerier, de er lys. De legemliggør lys, og de kaster lys ud igen i rummet. It's almost like a light box within itself. The pigment is lighting up, but also very focused on the fact that I don't want it to be an effect. Dine billeder, de bliver næsten ligesom med film. Altså det er billeder, der bevæger sig i tid. Og tænk engang at se de billeder sammen med Ingvar Reine for eksempel og de andre Hansina og Sergers. Mm-hmm. I'm really looking forward for that aspect of the show. To see Ferry's painting put together in that way. Hushed with joy. Om en telt er et fått minne. Streamer in the ferren. Altså lyset og vandet, det gør noget helt specielt for mig. Altså alle farverne, hvis man kigger i landskabet, så er det meget ofte vådt. Og den der fornemmelse af vådt græs, det giver en helt anden og lidt mere intens farve. Altså jeg tror, vi har 50 ord eller sådan noget for den tilstand, som man på dansk vil man sige måske finregn eller støvregn eller et eller andet. Ikke? Men hvis man så kigger på, hvad det er, som de her dråber gør ved græsset for eksempel, så kan det blive simpelthen så grønt. Nærmest sådan på grund af den grå farve der, ikke? Og det er noget, som Sergers Heinesen virkelig fanger. Han er måske den af de fire kunstnere på udstillingen i Paris, som mest har naturen med. Han nøjes ikke kun med at registrere naturen, det er ligesom om han mærker den. Når man ser hans billeder, så kan man mærke, hvordan den der lidt våde finregn mærkes på ansigtet osv. Som om, at alle farverne er blevet vasket rene af noget regn eller et eller andet. Ikke? Hej, kom ind. Hej. Hej. Nå, men jeg kan se, du har malet på konvolutter. Ja, ja. Så du ligesom bruger, og det er endda en frasket, kan jeg se. Ja. men der står jo efter solskygge. Hvor fint, det er jo lige vores tema til nå, udstilling. Ja. Så det vil sige, at du sidder her og tegner. Ja, og det her, det er bare skitser til malerier, eller til akvarellerne. Jeg prøver at lave kompositionerne sådan på konvolutter og så. Ja. Så kan det jo bare smides væk bagefter også. Ah. Men nu har jeg malet den her udsigt så ofte. Mm-hmm. Og begyndte allerede i 70'erne at male. Og jeg maler den stadigvæk. Men jeg kan bedst lide, at der er sådan lidt klarhed. Det kan godt være et helt lyst blåt billede, og så lidt gråt i, men det må ikke blive for mørkt. Jeg elsker lyse farver. Nu er det, jeg har opsøgt mange motiver her på Færøerne, og lyset det skifter hele tiden her, og jeg kan godt lide farver. Så jeg regner med, at jeg er kolorist. Jeg har aldrig blevet helt abstrakt. Nej, nej. Der er altid noget natur bagved og motiv. Og jeg kan godt lide at bygge det sådan lidt op. Lidt kubistisk eller sådan. Mm-hmm. Jeg bygger billederne op. Og jeg, sjældent så har jeg nogle billeder, som jeg har malet uden her. Mm-hmm. Men det er meget sjældent. Ja, det, altså, det er jo udsigten. Jo, det er så udsigten fra mit vindue, stuevindue. Og det er det, jeg har malet i mange år, og det er malet i 91. Altså, det er jo faktisk næsten som et skema af rektangulære former, ikke? Det er det. Sådan som, altså. Ja, ja. Det er også interessant, at der er sådan undermaling alle steder, men i den øverste del af solstrejfet er der ikke.
Nej. Så det vil sige, det bliver sådan, det får det der. Ja, ja, ja. Sådan sus af lys og skønhed, som det gør, når der kommer sol igen. Ja, igen det. Mørket. Jeg er ikke så glad for at male mørke billeder. Vi har nok gjort det nogle gange, men jeg er ikke en dyster. Jeg har ikke en dyster sind, kan man sige. Jeg har en lyst sind, tror jeg. Men man kan jo godt se det her, at det er jo en mørkegrå dag. Det her. Ja, jo, men du, jo, jo. Men du har jo fokuseret på det der solstrejf, ikke? Jo. Det er Hansine Iversen, som jeg har valgt af indlysende grunde, synes jeg, fordi hendes billeder er fyldt med lys. Men også fordi hun igen bruger lyset på sin egen måde. Der er ligesom en fornemmelse af noget, der er bagved. Og det kommer af de her former. Selvom det er et fladt, abstrakt maleri, så fornemmer man alligevel, at det er bygget op ligesom i ligesom et papirklip eller et eller andet lignende. Det giver en fornemmelse af, at der er noget lys, der ligger bagved. Et solstrejf, kan man virkelig, virkelig sige her, selvom det er abstrakt. Så forholdet mellem lys og mørke er inden for billedkunsten en kliché. Det er noget, som alle billedkunstnere på et eller andet tidspunkt har beskæftige sig med. Men grunden til, at jeg synes, det skal være emne i den her udstilling, det er, at der er noget i samtidskunsten, i færøsk samtidskunst, det er så lysfyldt, at det på en eller anden måde automatisk vil medføre, eller det næste skridt må være mørket. Når jeg tænker meget sådan konkret, at når man ser på Hansine Iversens billeder, så er der så meget lys i dem, så at man på en eller anden måde ved, at der må komme et mørke bagefter. Det vil sige, at de er kørt så langt op i noget sublimt lys, så man ved, at efter det, så kommer mørket. Efter det der, der kommer en kant, der kommer et eller andet. Ikke? Og lige præcis, hvordan vi fortolker lyset og mørket, det skal jeg ikke bestemme. Men jeg synes, det har et eller andet med vores tid at gøre lige her og nu. Og om det er med pandemier og undergang og klimaet og verden, der bryder sammen, det ved jeg ikke. Jeg aner det ikke, og det er måske derfor, jeg synes, at billederne er interessante. De siger ikke hvorfor, men de er bare så højt spændt op i deres skønhed og i deres lys. Altså i Danmark oplever jeg, at de vil altid spørge ind til naturen. Og landskabet og alt det fantastiske og vejr og alt muligt. Og det er ligesom, så siger jeg, og så er det lidt skuffende, at jeg svarer, jeg maler ikke ude i naturen. Jeg er en ateliermaler. Så jeg har, altså det er ligesom, at naturen den er der, men jeg laver mit arbejde herinde. Måske er det så bare noget, der sidder i mig i min sjæl eller min krop, fordi at jeg er færing, altså fordi jeg bor her og er opvokset her. Jeg siger, at jeg ikke er påvirket. Altså jeg selvfølgelig er, jeg er natur. Og også som menneske. Men det er ikke noget, jeg arbejder med i sådan bevidst. Mm-hmm. Altså et solstrejf kan godt være koldt. Altså om vinteren. Det bliver jo mere ude i det grønne og blålige og lys lilla og sådan at det bliver den der citrongule og helt hvide solstråle. Altså her, hvor jeg kommer fra, sådan blå, det er sådan meget sådan en kongelig eller en guddommelig farve, og det er den der ligesom kan belyse Færøerne næsten fuldstændig. Så den undgår jeg meget. Fordi den er for belastet for mig, den blå farve.
Ja, færøsk kunst er ikke mere end 100 år gammel. Det er jo helt vildt i virkeligheden. Men helt fra starten af har der været meget landskabsmaleri. Og landskabsmaleri har handlet meget om lyset, sådan som det gør andre steder. Men grunden til, at jeg valgte det, det er jo nok mest fordi, at der er nogen blandt samtidskunstnerne, som, hvor jeg synes, at lyset har en interessant rolle, som ikke er sådan en landskabsregistrerings et eller andet, men som viser, hvor forskelligt man kan arbejde med lys i maleri. Ingvar Reine, det er den mindste tegning af den største færøske billedkunstner. For de andre billedkunstnere på udstillingen er han absolut et forbillede. Hans billeder helt fra starten af, de handler om lys i utrolig stor grad. De billeder, som jeg har med på Paris udstillingen, det er nogle af de tidlige, altså fra 40'erne og 50'erne, hvor han arbejder meget med modsætningsfarver, hvor i der er et meget, meget stærkt lys. Og det er fuldstændig det samme, som Hans-Einar Iversen gør. Der kommer en fornemmelse af et lysstrejf. Det er ikke et billede af et lysstrejf, men selve sådan en sanselig fornemmelse af, ligesom man kan gøre, når man er ude i naturen. Det er jo en film, Sort Sandhed hedder den, om Ingvar Reine. Der står Sergars Heinesen og Ingvar her. Og de ser jo et kort af Paris, hvortil Ingvar skal. Og han rejste meget til Paris. Paris havde stor betydning for ham, både franske kunstnere og byen. Han tegnede meget i byen. Ja, Sort Sandhed, det er jo lidt interessant i forhold til de meget koloristiske billeder, jeg har valgt til Paris-udstillingen. Og det kommer af, at den her film er lavet under en kunstnerisk krise, som Ingvar gennemløb der i 99-2000 deromkring, hvor han mente, at alle de malerier, han havde lavet siden 40'erne og 50'erne, de var dårlige, og de var kulørte mere, end de var koloristiske. Og så havde han ligesom, han syntes, at det hele skulle være sort og mørkt for at være kunstnerisk sandt. Men det interessante er så, at han gennemløber den her krise og kommer ligesom ud på den anden side. Og det gør han meget, meget fint ved, at han fik en stor monumental opgave at udsmykke Lagtinget, hvor han, hvortil han malede et stort maleri i 2003. Og i det maleri, der er han kommet tilbage til de farver, som han brugte i 40'erne og 50'erne, altså de her regnbuefarver, de rene farver. Så det er fantastisk, altså det er ligesom en udvikling og en krise, men han kommer ud på den anden side. Jeg maler som flere af de franske impressionister, ja, nu kan jeg ikke huske, om det var Cézanne, der sagde. Og jeg vil helst dø foran stafeliet. Du er en det der at prat. Hørst og joy. Så maler du mere om sommeren end om vinteren, tror du? Altså når du siger, at du bliver inspireret af lyset. Ja, ja, ja. Og det er jo ikke så lyst om vinteren. Nej, nej. Men du, altså, du maler alligevel, du finder lys, ja, et eller andet sted. Ja, det der, jeg tror, det ligger opmagasineret i dig. Ja. Lyset er opmagasineret, ja, ja, i dig. Ja, det tror jeg. Når man ser så meget lys som det her, repræsenteret på en flade, så kommer jeg automatisk til at tænke på mørke. Altså, ja, der, fordi det er så ligesom overeksponeret, ikke? Den, man siger, når en stjerne, den går ud, ligesom, så er den er aldrig så lys og blank, som lige før den slukker. Ja. Det er i hvert fald det, som jeg ser i dine billeder, og egentlig måske også, ja, i Ranvas. Ikke? Der, ja, er et eller andet, ligesom, der, det er sådan højdepunktet. Altså, ja, det kan ikke lyse stærkere, ja, end lige nu.
fra mit hus, hvor jeg bor, kan jeg se horisonten. Det vil sige, om morgenen, når jeg står op og kigger ud gennem vinduet, så kan jeg se havet, og jeg kan se solen stå op. Og det er helt specielt, og det lyder sikkert som en kliché, men det føles bestemt ikke som en kliché, når solen står op.